går til debat for at repræsentere Dansk Folkeparti. Hvad har I snakket om? Jo, altså, vi blandt andet snakker om udlændingepolitik. Det er meget op i medierne lige nu. Og jeg synes, at det er et spændende emne, da vi har en meget stram udlændingepolitik. Men det er jo også nødvendigt. Der, hvor man kan drømme. Stem på Dansk Folkeparti, en stemme på et bedre Danmark. Stem på Dansk Folkeparti. Det synes vi er meget ærgerligt, og jeg sætter en stor pris på de danske strande og de danske sten. Støt Dansk Folkeparti med din stemme, og vi kan gøre noget ved Danmark. Stem på Dansk Folkeparti. Red verden. Gør noget nu. Der har været nogle sager om hvordan ældre kunne forsvare sig. Har I nogen forslag til det? Ja, vi kigger meget ind på peberspray, og vi skal bestemt de ældre, hvis de skal blive berøvet på gaden, eller hvis der kommer hjemmerøverier. Så det vil vi forhindre ved at give dem en peberspray. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. Hvad er jeres forhold til Dansk Folkeparti? Altså, hvad synes du, Torben? Jamen, Dansk Folkeparti, det er sådan nogle københavner nogen, og så... Det er sgu lige min wet world fantasy. Lækkert Dansk Folkeparti. Vi stemmer det, ja. Jeg håber, vi er færdige. Vi har nu læst en artikel, hvor der står, at Venstre og Konservativ har brudt et løfte, og derfor koster mange kræftpatienter livet. Andrea, hvad synes du om det? Jeg synes, at det er ikke godt nok, og jeg vil gerne have en hurtig behandling, og det ser jeg som mål for os i nærmere fremtid. Giv mig Danmark tilbage. Og Danmark tilbage, ligesom i de gamle dage. Giv mig frisindet igen. I har været på mange biblioteker. Hvorfor tager I rundt til så mange forskellige? Er det ikke nok med? Nej, det er for at informere folk og ligesom for at give dem ny viden, og det er meget vigtigt. Hvis vi bare var til et debat med på et bibliotek, så vil folk ikke vide, hvem vi var og hvad vi stod for. Ja. Stem på Dansk Folkeparti. Christina! Jeg vil nok hellere stoppe den. Party time! Der er Julie Ejlersen tilbage til studiet. I vil og har opfanget Andrea Rasmussen. Nu står vi her på Nivå Strand, og ja, altså hvis du prøver at kigge ud over vandet, det er simpelthen så smukt. Og om 4 år...